Hvad så der? Det er Majskostrådene, der kører her. Og velkommen til min farm igen. Det er episode 3. Og vi skal høste. Og vi skal måske investere i en ny majtasker. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang med at høste. Vi har simpelthen fået skudt høsten i gang, men med den her far, så kommer det til at gå 5.000 år, før vi er færdige. Så jeg tænker, vi lige kigger på, hvad det kommer til at koste os, hvis vi skulle lege sådan en her. 15.000. Ja. Ved du hvad? Jeg vil lige prøve at køre op. Og jeg prøver lige at lege den her hætter her. Ja. Og så prøver vi lige at se, om det passer på den majtaske, jeg har nu. Så. Ja. Vi ses bare, når jeg kommer tilbage. Så. Det er jeg er ikke bekymret for, om den passer, fordi det er jeg ret sikker på, at den gør. Oh shit, jeg burde måske lige flytte den. Det jeg er mere bange for, det er om den der, det der rør, der skal putte ting over min vogn, det er langt nok til at nå ud over den her. Jeg ved i hvert fald, den der John Deere, den har en rigtig lang arm i forhold til, hvor bred den skærebord er. Den lille John Deere, men det er jo ikke sådan en, vi har. Nå, vi prøver at holde den her. Og så håber vi på, at det virker. Så, vi prøver lige at stille den her skærebord. Her. Prøver lige at sætte den her på. Og så inden vi går i gang med at høste, så prøver vi altså lige at se, om der kan holde en traktor med vognen indenunder. Og det gør vi bare ved at køre op og læsse af. Så finder vi jo ud af det. Det kan da godt, men det er lidt svært, men det kan lade sig gøre. Man kan godt se, at den er lavet til et mindre skærebord, men det er, hvad det er. Så går høsten i hvert fald lidt hurtigere, tænker jeg. Hvad vil det koste at lege den her? 5.000. Hvad vil det koste at lege den her? 10.000. Jeg tænker, vi prøver at lege den her til at køre med det lille skærebord, vi nu har til at ligge her. Det er bare, så går den noget hurtigere. Så jeg tænker bare, at vi ses, når vi lige prøver at få sat den her gang også. Jeg ved bare ikke lige, om den her arm, den er lang nok. Men det får vi at se. Og vi laver lige testen her, ved at prøve at se, om vi kan køre henover. Vi skal lige have en lille smule korn i, tænker jeg. Sådan der, så har vi noget, vi kan læse af. Fordi så kan vi se, om det kan lade sig gøre. Kan det godt. Det er fint. Så kan vi bare sætte ham i gang op i den modsatte ende af marken. Nå. Jeg har nok lige fundet ud af, at det var måske ikke lige den bedste majtaske til at køre op ad bakken. Fordi at, jeg ved nu ikke, hvor mange hestekræfter den har. Men altså. Det var ikke mange, kunne jeg mærke på det hele. Så den har cirka det halve af, hvad min jeg har lige nu her. Nå, det kunne da godt lade sig gøre. Det fungerer da faktisk næsten det, jeg vil kalde helt fint. Helvedes block by an object. Det må vi jo så lige kigge på. Men vi skal altså også lige holde øje med, om ham har lige fået høstet det sidste hernede i anden. Så det tænker jeg lige, ja, for vi har det her. Det gør han. Så fyrer vi ham lige og tager det sidste her. Således. Og så sætter vi ham lige i gang igen, og så kigger vi lige på, hvad der er sket med Helper D.
idé. Han har da fået taget det her stykke her. Tog det 45 år, men altså, det er hvad det er. Og hvad er han så blokeret? Er det bakken? Han er her ikke engang, han har bare forladt den. Okay. Fedt. Skal vi så rende ud og finde ham, eller hvad? Den kan ikke køre op ad bakken. Kan man så ikke bare sætte den til at købe sidelands? Tænker jeg. Jeg skal lige flytte min traktor her. På tværs, ja. Det er det, det hedder. Det kan den vel godt, tænker jeg. Ja, ja. Sådan. Problem løst. Eller noget af den stil. Så. Ja, det virker da meget fint med ham der. Vi skal også bare lige holde øje med, at ham her, han har hestecraft nok til at køre sådan et stort skærebord. Ja, ja. Masser. Masser energi. Så bliver det store spørgsmål bare, når han kommer til bakken. Så bliver det spændende. Jeg tænker simpelthen bare, at vi skal investere i en større majtaske. Altså. Den skal i hvert fald hætte os. Det skal i hvert fald være sådan 12 meter, tænker jeg. Nå, vi kan lige tømme ham her. Den tømmer da godt nok ikke særlig hurtigt. Og nu har den anden næsten ved at være fuld. Så skal vi lige op og fange ham. Vi kører lige først, ja. Tak. Så. Ah, det var da overhovedet ikke kritisk. Det går da helt fint. Der er der ingen problemer der. Hold da op, den havde meget med. Det må jeg sige. Den var godt nok ved at være fuld. Taget betragtning af, at den kun kan indeholde 8.500 liter, eller hvor meget den er. Hvad dytter du for? Du kan da sagtens køre i din lille Toyota Prius. Jeg kan da godt holde og blokere vejen for dig, hvis det er det, du vil have. Nå. Nå. Du kommer lige Toyota der, hva'? Toyota Prius. Er du sikker på, at du kan finde ud af at køre, eller jeg flytter mig? Det kunne du ikke før, der holdt du bare stille. Nå, det kan du godt nu. Du kan også køre ind i min traktor. Det er fandeme flot. Afdelingen kunne da imens finde ud af at stoppe. Det kunne om den anden dag. Så kan han bare lige køre derop og vende, ikke? Tænker jeg lige at køre ned til mig igen. Sådan så jeg har plads. Det var ikke så fint nok, mig så skal blokere såmaskinen, tænker jeg. Nej, det gør den ikke engang. Fordi så kan lige tage en slapper. Tænker jeg lige at køre lige op og stoppe ham. Og så sætter vi ham i gang senere igen. Her. Sådan her. Den kan få lov til at blive holdende der, og... Sådan der. Den er ikke engang færdig med at tømme endnu. Det var da flot, så... Ham her... Han bliver altså lige... Han bliver nødt til at lige køre op og forvente før ham der kommer. Ellers så går det lige kage. Ser også ud til, at det går helt fint. Nej, måske ikke alligevel. Skøn dig. Hvad laver han? Ja, det kan du da godt glemme alt om. Ja, du må lige være blokeret lige for en stund. Sådan der. Jeg ved ikke. Det kan være, at vi faktisk skal lige sætte den her i gang herover først. Så kan vi sætte den i gang herover igen. Gør vi. Så sætter vi den i gang herover. Jeg skal bare lige huske at holde øje med, at den ikke lige når at indhente mig, så jeg skal gøre. Kan de finde ud af, at... Det tror jeg måske, de kan. Det kan de ikke.
Det kan de godt. Det kan de ikke. Det kan de godt. De kan godt. Okay. Godt. Det er bare normalt, så de der workers, de er kraftede med knap så kloge. Nå, vi skulle lige få tømt den herovre. Spændende, du synes simpelthen, du er færdig. Ja, så kør der fremad i lortet mig, så skal jeg lige nå at tømme den anden også. Unexpectedly unknown reason. Men hvad fanden er det for noget bullshit at skrive? Vi prøver lige at sætte den i gang igen. Nå. Nu kan den da godt. Så. Lad være med at dytte. Bare, vi gør vores arbejde. Det er os, der skaffer føden til jer. Altså, hvis ikke vi dyrkede det her jord, så fik I ikke noget føde. Så kunne I ikke leve, altså. Så slap lige af. Okay, den, de kan godt finde ud af den her gang. Den lille kører først. Ja. Og nu skal du gå i stykker og sige, at arbejde done og unexpected reasons og alt muligt. Ja. Prøv lige, altså. Bare fordi, at der er 5 meter hen til, hvor du skal starte med at høre, så bør du ikke sige, at du er færdig. Det er seriøst. Virkelig, virkelig handicappet, det her. Men det ser faktisk ud til at virke okay, det her med at have 2 mejetasker til at køre på hver deres led. Sådan lige umiddelbart. Tænker jeg, det er ikke helt dumt. Det er det altså ikke. Det får det til at gå noget hurtigere. Men til gengæld, så halvdelen af tiden kan det ikke finde ud af, at det er så en nederdel, hvis man kan kalde det det. Som at sige, effekten af 2 til at køre, eller det bliver sådan mindre og mindre, så bliver det, ja, så bliver det effekten også mindre og mindre. Fordi så skal de bruge meget mere tid på at vende, i stedet for bare at køre frem og tilbage. Det er måske lige en ulempe. Nå, så kan vi lige tømme ham her, så kan vi lige tømme den næste gang. Så tænker jeg, at jeg kører over og læser af. Det ser faktisk ud til at være ret effektivt, det der med at pløje markerne sammen. Altså bare have 1-2 majtasker. Nej. Går den nu mod jorden? Så kører vi lige op og tømmer af. Og så tænker jeg, vi afleverer den tilbage, for det er jo en, vi har lavet den her. Må lige til at passe sådan der. Nu er lige skærebrødet her. Og så kører vi her og afleverer den tilbage. Så, jeg ved ikke, skal jeg aflevere det her skærebord tilbage? Så burde jeg nok, så. Så. Vi skal lige kigge, hvor meget korn vi har fået ud af det. 44.000. Det er en god chat, og jeg kan se, at det kan vi lige så godt sælge med det samme, fordi der er en god pris derovre. Kan jeg komme forbi her og få mit skærebord på? Sådan der. Knap så realistisk, men who cares? Det tænker jeg altså godt, vi ikke være stolte af at være kommet så langt på 3 episoder. Nu ved jeg godt, at fra episode 1 til episode 2, der havde jeg spillet en del i mellemtiden. Det var også ligesom fordi jeg tænkte, lige der i starten, der går det ret langsomt. Altså der skal man bare høste og høste og høste og få en masse penge. Og det er ikke så spændende. I forhold til at opgradere og udvide og sådan noget. Nå, vi skulle lige kigge, hvor det var gode priser henne. Det var heroppe. Og det er... Hvor henne? Det er herovre.
Jo, men altså, så tænker jeg da bare, at vi ses derovre. Og så får vi solgt det. 44.000. Ja, så vi får en 130.000-agtig for det. Må det være. Det er da en god sjat penge, tænker jeg. Det er for en høst, så. Der er så meget værd. 130.000, ja. Det var altså ikke helt forkert. Så tænker jeg bare, at vi ses derhjemme. Så er vi simpelthen ved at være hjemme. Og ved I, hvad jeg tænker? Jeg tænker lige, at vi maler lastbilen i samme farverne. Eller i samme farver som vognen. Hvis det kan lade sig gøre. Customize. Main color. Nej, nok nærmere case. Og så er der sådan noget orange. Halløj. Sådan der. Change color. Customize, det koster ikke noget. Jo. Jeg tænker simpelthen lige for kørt den her hjem. Åh, åh, helvede. Den er ikke engang færdig. Nej, ved du hvad. Glem det. Det der stykke der, det må vi lige lade være. Og ved du hvad, jeg vil sige, mens vi sidder og kigger på den her traktor. Min traktor har kørt sprøjter i den kæmpe store mark, vi har fået grebet i den her video. Og sidste video. Og vi har fået høstet den i der video. Det er. Tak fordi I så med. Vi ses i min næste video. Hej hej.